Hver gang du spiser, udsættes dine tænder for syreangreb. Har du ikke tandbørsten ved hånden? Tyg V6. V6 indeholder naturens eget aktivstof carbamid, som øjeblikkeligt neutraliserer den syre, der giver huller i tænderne. Klinisk dokumenteret. Bare så du er orienteret. Ja, det ser jo ikke for godt ud. Ah, vi kan nå det, hvis vi bruger weekenden. Og hvis nogen hjælper til med fodarbejdet. Jeg læste din artikel, så har jeg regnet lidt på det. Tallene er interessante. Det kan jo være noget at ændre sig mange gange. Hvornår fik du den? I går. I går? Var du ikke ude at rejse for at løse et vigtigt problem i den anden ende af landet? Det her ser jo fint ud. Jo. I think perhaps we ought to change the car. Mortimer, my dear, at least we still have one privilege. After 8. Blød, cremet mint, svøbt i fin mørk chokolade. Skønhed for mig er først og fremmest et smukt hår, og jeg har valgt den skønhed, Elvital giver mig. Nyhed. Elvital shampoo med styrkende ginkgo. En ny, mild formel med naturlig ginkgo-ekstrakt, som styrker håret og giver det mere glans dag efter dag. Ny Elvital shampoo med styrkende ginkgo. Mere styrke, mere glans. Forskellen er tydelig. Et smukkere og mere glansfuldt hår. Ny forbedret Elvital shampoo fra L'Oréal. Effektiv og nænsom hver dag. Hvis dine rundstykker er blevet tørre, og dit franskbrød støver, så prøv morgensbrød. En helt ny slags morgenbrød fra Oxford. Knasende lækkert og drysset med birkes eller sesam. Morgensbrød er let, sprødt og dejligt mættende. Og så er det friskt hver morgen. Morgensbrød. En sprød start på en god dag. Glæd jer til vores ekstra numre, påskæg til børnene og ekstra gode tilbud på ekstra udstyrede biler. Velkommen til påskeshow hos Mazda lørdag og søndag kl. 10-15. Nej, hvor er de kære. Og se, hvor mange der er. Åh, nyd lige den lille brune der. Og den hvide, den er så sød. Det er næsten ikke til at holde ud. Ej. Og se den lille sorte. Den, der ikke til at stå for. Mini Dickmans. De små til de store. Frisk fra naturen. Om lidt tager vi med til uddelingen af den engelske Grammy 94, men først her lidt om i morgenaften på TV2. Klokken 20 er der premiere, for der ruller bolden igen på de danske Superliga-fodboldbaner. 20.50 har Richard Chamberlain hovedrollen i Manden uden navn. En mand på flugt. Jason, the man who tried to kill me, he's here. En mand uden navn. You know who I am. A dangerous man, monsieur. Nothing more. We have to get rid of him. Governments from Asia to Europe want me dead. He's an international assassin, one of the most dangerous men alive. Jackie's dead. You're next. Get her. You are not the Jason Bourne, are you? And who am I? Thriller her på TV2 over to søndage, hvor Richard Chamberlain er manden uden navn. Se med søndag 20.50.
Hvordan ser vores hospitaler ud udefra? Det ser Peter Olesen nærmere på 22-25 med åbne øjne. Sidst i morgen aften mødes trommeslager og perkussionister fra hele verden i Vancouver i Canada. En times rytmer spillet på kongas, oljetønder og bongotrommer. Det er trommer uden grænser 22-55. Her er vi så tilbage ved lørdagens program, hvor vi nu skal til engelsk Grammy-uddeling. Uddelingen fandt sted i London 14. februar. Mød blandt andre navne som Take That, Pet Shop Boys og Meat Loaf, præsenteret af værterne Elton John og dragdronningen RuPaul.